Ja, vi må gøre noget. Så kan jeg råbe på kæft, mand. Vi må lige stille os selv op på vores hus. Mads! Dæk dig lige lidt ned! Hey, dæk dig lige lidt ned, mand. Tænk på, hvor vi er. Det er det blå bøger, det skulle bare gå. Jeg skulle bare tage en af de der separate, nej, en af de der ordentlige gallerier der, så jeg kunne stå ud på at være sammen med tomme bøger. Kraft, det var noget lort der. Hvordan? Det er Bye-bye.
stor.